Det er forkert, når Helle Thorning og Lars Løkke siger, at vi ikke skal prioritere i sundhed. Fordi det gør vi allerede. Det er en del af mit job som sygeplejerske at prioritere. Men i dag er vi så få sygeplejersker ansat, at det bliver sværere og sværere for mig at vælge noget fra. Når jeg skal være sygeplejerske for Henning, skal jeg så for eksempel tage telefonen, når de pårørende ringer, eller måske endda selv ringe til dem og informere dem om, hvordan hans far har det. Skal jeg kontakte kommunen så med henblik på, hvor han skal hen efter udskrivelsen, så vi har en plan for det? Eller skal jeg skifte hans sorg? Eller skal jeg læse hans lange journal, så jeg kender til hans sygdom og hans diagnoser, som muligvis har en indflydelse på hans indlæggelse nu? Eller skal jeg lifte ham, så han kan komme ordentligt på toilettet? Eller skal jeg træne ham i at drikke selv, så han ikke behøver at få væske i drop? Politikerne de løber fra ansvaret, når de nonchalant siger, at vi ikke skal prioritere i sundhed. Hvis de var tvunget til at tage de valg, som jeg gør hver eneste dag, så er jeg sikker på, at der vil komme flere ressourcer til flere sygeplejersker.